af ost. Det smager dejligt af ost. Ja, det er helt fint. Jeg tror, jeg starter med den lille her. Så starter Jonathan her med den store. Den prøver jeg den her. En lille pebersmag til at starte med. Den smager af Peber. en peberfrugt, ja. Sjovt nok så er det faktisk chili. Men jeg tror, det er lidt stærkt herovre. Så, Ja. Den er stærk. den er det. Øj, Så lige vi tager noget mælk. jeg Så lige tage et glas mere. Jeg holder den endnu. Jeg kan også godt bruge noget mælk. Nej. Kom her. Nå, kommer derover. Den er meget stærk. Ja. Så starter 3, 2, 1. Det er stærkt allerede. Jeg kan lukke det. Prøv at dufte. Den er god, den er. Den smager rød peber. Ja. Gør den. Så lige tager en lille lidt. Skal vi lige prøve igen? Er du klar? Skal vi tage en lille... Skal vi tage en lille lækker bid her? Okay, nu tager vi lidt større bid her. Kom, så der er vi. 3, 2, 1. Ja, nu kommer den lidt. Nu er den stærk. Prøv at se, hvordan det ser ud. Ja. Ingenting. Fuld. Kom ind til. Jeg tog nærmere den der. Kan det mærkes? Det er helt lækker. Ja, jeg har spist mere nogensinde her. Den kan mærkes i halsen. Ja, Det må man sige. den smager godt. Den er måske god til madlavning, men nu her. Ja. Ja, lige i en skarp side. Se hvor lille den er, så det, altså, den er også så lille, så det kan jo ikke betyde noget. Så går vi videre til den allerstærkeste. Vi har hørt, den skulle være meget stærk, den her. Altså forhandleren han sagde til os, vil I dø, eller vil I overleve? Og vi sagde, at vi ville dø. Ja, så vi prøver. Og det her, det var altså den, man skulle overleve af. Ja, og vi skyller. Okay, tager vi det hele? Ja, kom så. Tager vi fucking det hele? 3, 2, 1. Det er slemt. Der brækker den her.
Ja. Så vil vi så bevise, at den her, den er utrolig stærk. Ja. Det kræver lidt mælk, det der. Og ja. Slemt. 3, 2, 1 nu. Tyk og snu. Hvad? Smager den ikke ned, drenge? Jo, det er lidt surt. Eller stærkt. Jeg er også. Vi slugte bare helt til det. Der er endnu værre, hvis vi smager den. Men, Nej, tak! Jamen tak, drenge. Ja. Det er stærkt nu. Det er rigtig stærkt. Det kunne godt være stærkere. Men den er stærk. 1-10. Hvad? 1-10. Jeg har ikke smagt en 10, jeg tror ikke, så jeg ved det ikke, men jeg vil sige 5-6. Okay. Hold da kæft. Men det er jo ikke nu, det sker. Det er første, der har fået sunket. Den er stærk, bare man tager en. Nå, okay. Skynder du bagvæk, ja. Fuck. Det er en 10'er. Fuck. Det er det stærkeste, jeg har prøvet i mit liv, det her. Du står også der en grad, du er med, hvad? Ja, det kan jeg sætte ned med noter på. Ej, hvor stærkt. Det kan bare se øjnene på dig. Du er da godt, ikke? Færdig. Fy satan. Jamen, jeg vil sige 6. 6. 6. Jeg vil sige 6. Verden fra 1 til 10. Det kommer nu. Det er sådan en sniger. Det begynder at blive lidt tæt, eller hvad? Hvad? Ja, det passer nok meget godt med 5. Er det stærkt? Det kommer. Okay, ja. Niels er der super helt rød i hovedet. Du har det må sikkert brænde mig.
Han stærk, dreng. Lidt. Meget. Kan jeg godt have en til? Hvad er 1 til 10? Hvor stærk er den? 9.